Det her stykke, der må I ikke få noget. I må få her lige så meget igen. Okay? Prøv at komme her. I må bruge alle de ting, stående her. Vi har papirberenser, vi har ruller, vi har farver, og vi har pap, som I må tage lige så meget af igen. Ikke? Men en rigtig god idé, det er at tage den her, og så putte den på her. Put en lille smule sand i fra den spand, ned i den her. Ned i den her, prøv at putte lidt i her. Ja, nok lidt mere næste gang, men det prøver vi bare. Og så sætter I den på her med noget tape. Så kommer der lidt tyngde ud på spidsen, og så flyver den meget, meget længere. Men ellers så må I gøre præcis som I vil. Ikke? Vær så god. Er det en jer, der skal have sådan en? Jeg skal nok hjælpe jer, hvis I får brug for noget hjælp. Ikke? I skal bare, så I kan se hinanden. Hvad ved jeg? Moet te veel of weinig in? Nee. Hvis I skyder en af gangen, så kan I jo se hinandens flyve. En gang. En af gangen? Ja. Jeg vil lige prøve at kigge på det. Sådan der. Perfekt. Den tager I med. Perfect. Der skydes om 3, 2, 1, fyr! Ja! Ja! Så er det bare nej. Så må I lade være med at hente dem.